Det er en opskrift, jeg har fået at slagte på for Sønderjylland. Det har han, der har lært mig at lave ringhederen. Det er en emulgeret pølse, det vil sige, at der er en bindefars. Hvor du først, du har du først dit kød, så kører du over i foodprocessoren. Så putter du din næste slags kød i, og din næste slags kød. Det er tradition. Det var ikke nogen forklaring. Nej. Vi har svineskank, skinkeklump, nakkekarp. Skinkeklumpen laver jeg først, putter først i bindefarsen. Den har masser af kollagen i. Der er endnu mere kollagen, altså bindevæv, i skanken. Og til sidst kører vi noget nakkefilet for at få noget fedt og noget konsistens i pølsen. Det er vigtigt at sige, at det her kød, det er faktisk skalfrossen, fordi det skal være rigtig, rigtig, rigtig koldt. Fordi hvis det kommer op på 14 grader af det her kød, så begynder det at blive grynet, og fedtet skiller fra, så du får en pølse, der er skilt, og du får en grynet konsistens, når du spiser pølsen. Jeg skal have handsker på. Vi skal have vores kød ud af nogle chunks. Så de kan komme ned i det hul, der er her. Godt. Så skal jeg hakke vores kød, og vi holder det adskilt, så vi har tre forskellige slags kød. Det er tre forskellige trin, vi skal igennem. Nu skal vi til at lave bindefarsen. Og det er jo en tretrinsraket. Vestens slagte har sådan en kæmpe stor lynhakkermaskine, hvor han kan findele kødet rigtigt i. Men hvis du har sådan en foodprocess her med en kniv på, så kan du gøre næsten det samme derhjemme. Så du skal have den helt findelt. Så tager vi vores skinkeklump. Det her. Sidste del af farsen, nakkefiléen, kører den i. Vi har salt, sort peber, paprika, muskat, noget hakket løg, som bliver kørt fint også på foodprocessen, noget kartoffelmel, som hjælper med at binde væske i pølsen. Og det smager ikke noget kartoffelmel, det er derfor vi bruger det. Så skal vi binde en lille smule vand i farsen også, som jo også gør, at du får en saftig pølse til enden, efter du har bundet noget vand i selve farsen. Og sidst kartoffelmel. Det er jo det, der adskiller pølser fra hinanden i høj grad også. Det er jo både krydring og saltindholdet og fedtindholdet, men også hvilken struktur der er i pølsen. Og den her pølse er så helt fin i strukturen. Ligesom en wienerpølse. Godt, så er faktisk færdig. Det vi gør nu, det er, at vi står og trækker, ligesom salten og de forskellige krydderier kan trække ud i kødet. Så lader vi stå og trække en lille times tid. Når den har trukket, så skal den ud i tarmene. Og så så er vi faktisk ved at have den færdige pølse. Du tager i dag, når det er svinetarm, du kan også lave pølse på lammetarm. Det der adskiller de to, det er, at diameteren på svinetarm selvfølgelig er større. Den er på størrelse med sådan en medisterpølse, som du kender fra slagterbutikken. Eller en chorizo, mange chorizo pølser og svinetarm. Og så har du lammetarm, som er betydeligt tyndere, som er samme tykkelse som sådan en wienerpølse, du kender fra pølseovnen. Vi skal sige noget af. Når man får en tarm fra slagteren, ja, så ligger den i en saltbag. Det er rigtigt. Den skal udvandes. Den skal udvandes. Det er rigtigt, hvad han siger. Ja. Man skal altid finde enden. Sådan er det. Du skal finde enden på tarmen. Det er vigtigt. Nu tager du enden, som du har fundet. Kør den op. Kør du den fast. Og den er ikke så skrøbelig, som man går og tror. Den kan sagtens holde til, at du lige giver den lidt gas her. Nu skal jeg med gen lige en øjeblik, mine damer her. Nu har du en lille smule imod, så vi presser den ikke alt for hårdt, fordi vi skal dreje pølsen senere. Det vil sige, så komprimerer du farsen en gang mere. Du ligesom laver ballondyr, så klemmer du ind på pølsen sådan her. Klemmer ind her, klemmer ind her. Og så drejer du. Bum, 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 bum. 5-10 gange. Men nu pocherer vi pølserne. Når de er pocheret, så vil vi stege dem af. Ring ned og pølsen stik. Og stege endnu hårdere. Flot struktur, hr. Nielsen. Flot struktur, hr. Nielsen. Lækkert. Bum, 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 bum. Velbekomme. Sådan.